Jeg er under 13 år, der alle de der børn på mellem 8 og 13 år følger ham også. Han er jo 20 år ældre end dem, jo. Han er jo nærmest lige så gammel som nogle af deres forældre. Hvis de har fået børn som 20 år, jo, så... Nej, hvis ham Johnny Gade har fået børn som 21 år, så kunne han jo have haft voksne børn på, nej, store børn på 10, 11, 12 år. Yes, lad os komme videre der. 1 og 6. 1 og 6 og 10. 16. 22, 37. Nej, jeg kunne have, hvis jeg fik børn som 20 år, så kunne jeg have børn, der var 34 år gammel der. Jeg kunne have børn der på alder med ham der, Johnny Gade der, hvis jeg fik børn som 21 år. Så det fik jeg så ikke. Jeg tror, det er en dublet 33, men nu bliver jeg forvirret. Det var også grund af varme. Nu kommer varme også. Det er en dublet her. Yes. Lad os gøre det med det samme, for jeg sidder og bliver forvirret nu, fordi jeg sidder og snakker med en mulig ånds. Men lad mig holde mig og mine tanker til det her. Lad os glemme alle de der andre YouTubere og sådan noget. Det har ikke noget med mig at gøre. Jeg kender dem jo lige så lidt, som I gør. Jeg er i Monko TV. Jeg er en gammel mand på 55. Jeg sidder bare og laver video for sjov skyld. Og nu har jeg fået en masse andre sandplader. Så nu sidder jeg og kigger på dem, så kan jeg kan være ligeglad, hvad de andre laver video. Og om de får flere hundrede tusind. Får en halv million visninger, det gør ham der. Nicke Torpgaard, han får over nærmest en million visninger. Han sidder og åbner sådan noget, alt muligt lort på Wish. Køber alt muligt crap. Men hans video er nu meget sjov. Jeg har set nogle af dem der. De er da meget sjov. Han er da meget sjov. Nej, han er sjov. Nicke Torpgaard, han er sjovere på en anden måde end ham der. Johnny Gade der. Han er bare plat. Nicke Torpgaard, han er sådan sjov. Han er ikke bare sådan plat. Og ham der, Johnny Gade, han er sådan en dum sjov. Så... Jamen, det må de selv ligge og rode med. Nummer 51. Men jeg kunne selvfølgelig godt tænke mig nogle flere visninger på min video, men det får jeg så ikke, det er fint nok. Så må vi se, om jeg kan komme ud og rejse og lave noget på engelsk. Så kunne det være, at jeg lige pludselig bryder igennem internationalt. Så skal det altså være på engelsk. Kommer ikke til at ske på dansk video. Jeg kommer ikke sådan til at bryde igennem på danske YouTube og få 100.000 visninger, tror jeg. Eller 100.000 subscribers, så det kommer nok ikke til at ske. Det er for gammel til. Ja, det er for gammel og ukendt til. Så skulle jeg være kendt inden for noget for tv, skuespiller eller noget andet der. Ej, jeg kommer nok ikke til at få 200.000, men det gør jeg, hvis jeg bryder igennem i udlandet, jamen så vil jeg få mange flere subscriber i Danmark også selvfølgelig. Men nu må vi se, hvad der sker. Men først, jeg skal bare ud og rejse, og så må jeg optage noget video. Nummer 929, 41 har vi også her. Hvad for en er pænest? Der er et eller andet skade her på klipsen her. Det er svært at finde ud af, hvad det er. Som om klipsen her sidder bedre der. Nej, vi ser klipsen på den her. Nej, vi ser klipsen på den her er gået i stykker på forsiden her. Den er gået i stykker på en eller anden måde. Når sådan bukket lidt. Jeg tror bare, at vi holder den. Det sådan kan være svært. Nej, til gengæld er den lidt bukket. Den har det der buk i ryggen der. Men jeg tror bare, vi skal beholde den, jeg havde her. Så må du dukke en op. Den er for det første, den er, har begyndt at det der buk knække ryggen her. Det kan man aldrig rette op. Så 41. 47.
37. Nej, så vil jeg, de der, nogle af de store YouTubere, de der kendte, de vil for sjov skyld for at få visninger. De vil måske forsøge at få lavet noget visning med mig som noget prank. Joke-agtigt, som spørger Kasper, han så måske tror, han skal komme her og lave en video og gå og skabe såndsvær og stå og lave mad i køkkenet eller sådan noget. Altså stå og skabe såndsvær, det skal han ikke. For det gider jeg så ikke, det må han holde på hans egen YouTube-kanal. Det samme kan jeg også andre unge kendte YouTubere lige pludselig dukker op og står og ringer på min dør og sådan noget. Står og laver skjult video og sådan noget fisk der. Så men jeg kender mange af dem, jeg ser dem, jeg kan ved godt, hvem nogle af dem er sådan noget. 22 der. Yes, ham der er Drexel. Ham fangede jeg foran min hoveddør, og når han gik og luskede rundt ved min hoveddør, uden at ringe på. Jeg kunne høre, at der er nogen, der luskede rundt ved min hoveddør og pusler. Så kom jeg simpelthen ud, og så var det, synes jeg kunne genkende ham der. Drexel, der virker meget tosset og mærkelig. Der var rygter på, det er ham, der har været bag chikanen i min YouTube-kanal, også år siden og sådan noget. Så han er også parkeret på min YouTube. Jeg er ikke en, der har lyst til at møde, men han har lusket rundt ved mine hoveddør her. Det er sådan noget, jeg kan risikere, at de dukker op der og lusker rundt. Og hvad han har lavet, om han har stået og filmet ved min hoveddør, det har han sikkert. Det kan også gå. De kan også livestream på Twitch og sådan noget. Men han har vist bandet på Twitch, ham der Drexel er blevet smidt ud af Twitch på grund af en overtrædt regel med reglerne der. Så det er sådan nogle, jeg kan risikere, at jeg har rendet. Så er der også nogle andre mærkelige unge mænd der, som opfører sig mærkeligt på YouTube, som jeg også kan risikere at komme og ringe på og lege fald pizza-bud eller sådan noget mærkeligt noget. Sådan nogle ting kan jeg blive udsat for. 26 og 34. Nu er jeg ved at blive træt her. 34. 45 her. Nej, jeg holder mig bare for mig selv og laver mit eget video. Se, der er tegnet en masse på forsiden her. Der er alt muligt et barn, der sidder og tegnet her. Så den tager vi lige fra her. Der er i hvert fald ikke tegnet, selvom den har noget øst. Den har så lidt vandskade heroppe i hjørnet her. Den har fået lidt ris. Men der er ikke tegnet på den der. Nej, der er nogle af de der kendte, som synes, det kunne være rigtig sjovt, som prank eller som joke eller sådan noget, og så får mig med på deres videoer, indtil jeg kommer her, de tror, de skal ind i mit hjem, stå og lave mad eller noget andet noget, stå og skabe sådan svag, og så tror jeg, lader som op bare for at lave prank eller noget andet der, så dem må jeg ikke få ind, de skal ikke ind i mit hjem, også selvom de er mega store kendte og sådan noget. Ej, Nicky Torpgaard, han er ikke sådan. Han er ikke sådan en, der pranker og hænger andre YouTuber ud. Så sådan en som Nicky Torpgaard, han vil være velkommen. Nicky Torpgaard vil være velkommen til at lave en video. Det er 30 der. Nej, ham der Nicky Torpgaard, han er okay. Han er ikke sådan totalt mærkelig. Så mange af de andre voksne danske YouTuber. Nej, ham der Gix der, han kan også godt finde ud af at opføre sig normalt der, selvom han er fjollet og sådan noget, men han er ikke så gammel, men han er ikke sådan helt tosset der. Så ham der kunne nok godt lave en video med en gang også, så det tror jeg nu ikke, han har lyst til. Han er jo sådan en rigtig kommersant, han laver kun for at lave penge, jo. Sponsor og alt muligt, det han tænker på, hvem han laver video med. Han er jo næsten sponsor på alle hans videoer. Jeg følger heller ikke ham Gix mere. Det er sådan noget kommercielt. Han laver bare video med sponsor for at tjene penge. Så jeg ikke at lave video for sjov skyld, som jeg gør. Det er udelukkende for at tjene penge. Han gør det jo, men han er jo heller ikke på førtidspension. Han skal jo tjene penge, jo. Så
Så, men så bliver det bare for fake, så bliver det bare for fake, når det er bare sådan noget fake sammenklippet med det der musak på og sponsor og rabatkode, og så er det ikke. Så er det bare sådan noget fake kommerciel video. Yes, nummer 1 til 29. Men det må folk selv finde ud af, det må de selv, hvis de unge og børn og unge har lyst til at bruge kunder set det, så må de jo gøre det jo. Ja, der er masser af voksne, der laver YouTube, indhold til YouTube i udlandet på engelsk, som alle mulige hobby, som rejser, bor i biler og alle mulige hobby. 10.000 vis af voksne laver video, som rejser og laver mad og alt muligt. Og så er der selvfølgelig også de der masser af unge mænd, der så skal ligesom have Mr. Beast, og der er jo også 10.000 vis af sådan nogle fjollede unge mænd der. Ja, ligesom ham der PewDiePie, og nu hedder han, sidder også bare og skaber sundsvær og spiller Minecraft. Jeg har 10-årige børn, der sidder og kigger på mig over hele verden der. Men det har han jo fået 100 millioner subscriber på i 2009. Så det var fint nok. Men ham der PewDiePie, og nu han hedder, han er jo typisk sådan en super fjollet YouTuber, som bare er blevet voksen nu, når han er over 30 år. Så han bliver godt nok mærkelig at kigge på. Han skal sidde der som 35-årig, sidde og spille med Minecraft med farvet hår og sidde og skabe sig helt åndssvagt. Men det er det, folk vil se. Det er det, folk vil have der. Så lad dem dog få det. Yes, lad os stable dem op her. De ligger så ikke i den rigtige orden her, fordi så skal jeg have alle sammen ud igen her. I 09 har jeg så på en eller anden måde har jeg glemt. Men det kan vi selvfølgelig også gøre der. Jeg kan pille det hele ud igen. Det er 2005. Ja, det er det hele, der skal pilles ud. 2006. Og 7, 9 skal jo hernede. 2009, og så skal 8 og 7 ovenpå. 7. Og 8. Det er det hele, der skal flyttes så. Så er 2009 her. Jeg står nok og dækker for det, men det er fordi, jeg kan ikke komme til. Der står Mads her. Jeg kan ikke stille mig på en sådan anden måde. Jeg ikke dækker kameraet der. Jeg står her og er ved at falde her. Det er 2009. Og 2008. Jamen, jeg tror ikke, man skal stable for højt op, fordi jeg tror, man ødelægger bladene. Man ødelægger bladene ved at stable dem for højt, men på den side, jeg har jo brug for pladsen. 2007, ved du hvad, den skulle jeg nok lige, skulle lige dele den op her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har gjort det. Lad os dele den op i 2. Til 14, til 25. Ja, 1 til 22. Og det er så 24 til 52. Nej, jeg er en gammel ukendt førtidspensionist, som lige pludselig bliver kendt på YouTube, og så får jeg nærmest 10 millioner visninger. Det må være fint nok.
Kommer jeg så ikke til at få flere hundrede millioner visninger, så skal jeg jo bryde igennem i hele verden internationalt. Men så kan jeg nok ikke komme til at blive boende her, for så vil alle mulige tossede mennesker over hele verden, når de besøger København, så vil de tage herud og stå og ringe på og sådan noget. Hvis jeg har mange, mange 100.000 subscribers, jamen så vil også have tosset mennesker fra Sverige måske lige pludselig begynder at køre her til København og Norge og sådan noget, der bor alt muligt tosset mennesker og står og ringer på og sådan noget, så vil jeg nok ikke kunne bo her.